da vi var færdige med at læse sådan videre, så, så skulle vi jo vælge et sted at bo. Og for os var det egentlig ikke så svært. Vi havde valgt imellem, kan man sige, at blive boende op i Aarhus, købe noget et godt stykke uden for Aarhus, eller komme ind og bo i centrum af Tønder. Og for os var det helt oplagt så at vælge Tønder frem for Aarhus. Her har vi sådan set alt, hvad vi behøver, og er tæt ind på byen. Og vi kan finde alle de samme ting, som i Aarhus stort set, bare i lidt mindre målestok det hele. Udover at vi har familie hernede, så har vi også rigtig mange venner. Og mange af vores venner er vendt tilbage, ligesom os, efter de har læst. Og det er helt fantastisk, at vi har fået sådan et netværk af venner hernede, som hjælper os, og vi hjælper dem. Vi kan for eksempel, hvis du har travlt på job, at vi kan hjælpe hinanden med at hente børnene fra institution. Man kan komme med legekammerater hjem. Vi har fællesspisning, vennespisninger og nyder rigtig meget at have at bruge hinanden. Jamen, vi bruger også naturen rigtig meget sammen med vores børn. Vi holder rigtig meget af at gå en tur. Og der er der ikke noget mere fantastisk end at lave bål sammen med ungerne. Jeg løber jo par gange om ugen, og der nyder jeg godt af, at vi har skov meget tæt på her. Så kommer jeg lige ud og får tømt mit hoved på en dejlig tur ude i skoven. Det er rigtig fedt, at man kan forene sit arbejdsliv med sit familieliv. Det synes vi er fantastisk, at vi har fundet sådan nogle rammer, hvor vi kan forene de her to ting.